YouTube. Hey, hvad så YouTube? Vi spiller med en gæst. Det er et Julius Kort fra YouTube. Yes. Og vi har faktisk, jeg vil bare lige vise jer det gang vi har lavet. Helt nogle creatures eller noget. Det er, eller noget snyd, noget som helst game mode. Ja. Og jeg Som spiller I kan se, har vi enchanting mode. der. Vi har fuld jerntøj. Yes. Vi har også, han har også fuld jerntøj. Yeah. Og vi har en rimelig stor hus. Ja. Så har vi, ja, I ved, kister fuld af lort her, kan I se. Ikke særlig meget, Lægger du et link til min kanal nu? ja, I og en nerveportal. Jeg har teksturpack på, så den er lidt grim. Prøv at se om der er et opkaldt en lyd. Og vi har en fed mine. Så det er faktisk mig, der bygger den her bro. Over her. Men den her mine er bare lort. Ja, den her mine, den har vi ikke fundet noget diamond i. Men vi har altså fundet diamond, så jeg ved det. Og vi har også været lidt i jætter og sådan noget. Men ikke så meget. Jeg har beviser på det nettersten. Ja, det er det. Sjælesand. Og Og hvad også her? Hvem har bygget det? ja. Ja. Jeg prøver at komme ned til dig. Det får jeg da. Og finde diamonds. Og vi er bare en motherfucking farm her. Ja, vi har en kæmpe stor sugarcane farm. Det er derovre. Prøv at se. Vi skal lige starte på en anden dag. Og jeg har helt glemt, at jeg ikke optager. Og så går vi her. Så går vi lige igennem sugarcane farmen, ikke? Og vi har også tænkt os at bygge en dyrefarm. Ja. Hvor vi giver dyrene mad, så de kan få unger, og vi kan tjene XP. Og jeg siger bare subscribe hans kanal. Videoerne bliver fede. Og jeg tror ikke, at der kommer så mange videoer på den her. Her i starten kommer der ikke så mange. Vi skal I kan skrive i kommentarer, hvis I vil have, at vi laver flere. Om vi sådan rigtig spiller, eller om vi bare sådan lidt ligeglade. Eller vlogs for den slags. Den er jeg. Og det er faktisk mig, Figo 1, 2, 3, 4 gameplay, men jeg er blevet hacket. Og så jeg har lavet den her Figo 1, 2, 3, 4 gameplay, tror jeg den hedder. Ja, gameplay 1. Ja, gameplay 1 så. Jeg tænker lidt om den her kunne også komme ud på min kanal. Nej, så tager jeg en start, du har. Du kører med 40 fps. Det er ikke ud med godt klart. Men det er også fordi, at han har på kort, og jeg bliver for langt. Hvor er vores jern henne? Det er der. Det er jeg klar. 38 guld. Fedt. Ja, det får det nu. Vil du høre, hvad jeg har lyst til? Hvad? En guldbeskyttelseskrop. Skal vi bare skal stoppe her, fordi at vi ikke det var bare sådan en kanalopstart. Ja, det var faktisk bare sådan for at vise den. Og nu kan I se, at jeg har lavet Ja, jeg vil også gerne. Guld. Jeg også gerne lave de ting, du lavede til mig også. Nej, du kan få noget andet. Hvad vil jeg skal få? Du får den her, og får du den her. Kan du rende ned og hente den? Jeg har allerede en anden jernhjelm. Det er bare godt. Skal vi stoppe? Vi stopper lige, når jeg har taget alt mit guldtøj på. Du har bare lavet fuld. Og Værsgo. så stopper vi. Hej hej YouTube. Dum dum dum.